Vi prøver åbne Inkscape, som er installeret på computeren. Går op i filer. Åbn. Vælger sommerfuglen på skrivebordet. Den var der. Det er en BMP-fil. Åbner den. Så popper der en lille lyserød vindue op. Så trykker vi OK, og den er på. Så trykker vi på markeringspilen og på sommerfuglen. Så er den markeret hele vejen rundt i kanten. Så går vi op i Edit, laver en kopi af den, for ikke at beskadige den vi har i forvejen. Det kunne være, at den skulle bruges. Den ligger vi her ved siden af. Så går vi over og markerer originalen, og den sletter vi med delete-knappen. Så er den slettet fra programmet her, men den ligger stadig på computeren der. Den her, det er så den vi skal bruge til at lave en SVG-fil ud af. Så den markerer vi. Går ind i Path. Tracer den. Det er for at få de klare linjer hele vejen rundt i kanten, i stedet for de små pixels her, som er sådan nogle små firkantede hakker. Det kan cutteren ikke lide at skære. Vi trykker på Update, og vi trykker på OK. Så lukker vi den her. Og nu gør jeg lige den her større, så er det lidt nemmere at se. Så tager vi sommerfuglen, flytter væk. Og se her den nye vi har lavet, med fine lige linjer. Så den gamle, den deleter vi også lige. Den her, markerer den. Det er den vi skal bruge. Går op i filer, trykker på Save As, og så kommer den til at have SVG hernede. Der er masser af forskellige, den kan gemmes i, men det er den her. Og den hedder sommerfugl. Ej, hvad fanden lavede den nu? Den hedder sommerfugl. Og den lægger jeg på skrivebordet og trykker igennem. Så kan Inkscape lukkes. Og jeg har en sommerfugl. Den har jeg lige her. Og det er en type SVG.